På Fængsel, det er også her, vi skal have Middelalderfestivalen i 2013 for første gang. Og blandt andet bag, kan man se Fængsel, som i det tilfælde vil hedde Borgen. Og vi tror på, at det kunne skabe en rigtig god illusion om at være på en borg med en ydre ringmur og en indre ringmur. Og man kan også se her omkring, der har vi jo så den indre ringmurs plads, hvor de lidt mere finere håndværkere er, og der kunne være ridderturneringer osv. Så vi tror på, at det er en rigtig, rigtig god løsning for Middelalderfestivalen 2013. Og her bag mig er der så arealerne, hvor boderne skal være, og der er jo masser af plads her, både på den ene side og på den anden side, til at kunne skabe nogle illusioner af nogle rigtig fyldte middelaldergader med masser af aktivitet og gøjl og tiggeri.